Jo, det er typisk morgentræninger, jeg har. Så det er klokken 8 om morgenen, inden de skal i skole. Og det vil sige, at jeg skal så op lidt en del tidligere. Men jeg har jo heldigvis børn, så jeg kommer jo tidligere op alligevel. Men jeg møder typisk ind ved en kvart over 7:30. Der har jeg dagen inden måske forberedt træningen, og så skal jeg egentlig bare klæde om og hente materialer og hente bolde og sådan noget, og så ud på banen. Typisk træning, det er jo, det findes ikke rigtigt. Det er jo som regel træneren, der bestemmer, hvor lang tid man har dem, og hvornår de skal bruges og sådan noget. Men i den ideelle verden, så har jeg jo en time med dem, men det er ikke altid, det lykkes. Mange gange er det måske en halv time, du har med to af målmændene, så har du resten af de andre målmænd, og så går man lidt rundt og sådan noget. Men det er som regel, jeg er ude på banen omkring en time og et kvarter, som regel. Og så går de sådan lidt rundt, alt efter hvor de skal bruges henne og sådan noget. Ja, men først og fremmest, så interesserer det mig rigtig meget, og det er selvfølgelig kvæg mit eget arbejde, men så er det jo måske også en mulighed for mig på længere sigt. Men først og fremmest, så brænder jeg for det, og jeg synes, det er rigtig sjovt at være ude på banen og kunne lære det fra mig, som jeg har lært igennem en forholdsvis lang karriere. Så det er egentlig derfor, jeg gør det, og jeg nyder hvert minut derude på banen med dem. Og de suger det bare til sig, så det er virkelig dejligt, altså. Hop, hop! Godt taget, Daniel! Jamen, jeg har haft mange forskellige målmandstrænere, og mange forskellige... De tænker meget anderledes, de målmandstrænere, jeg har haft, så jeg tager selvfølgelig de ting, jeg kan bruge, og så selvfølgelig har jeg jo selv stået i situationerne, som vi træner op til, kampe og de ting, der har jeg jo selv prøvet på egen krop. Så jeg har da selvfølgelig en del erfaring. Så jeg tager jo både det, jeg har lært fra min målmandstræner, og det, jeg selv har erfaret. Så det er ligesom det, jeg kan give videre. Jeg har jo Anton, jeg går op af hver dag, som er min træner. Men samtidig så spørger jeg også nogle gange ham til råd, fordi han har været i gamet i så mange år, så det er jo lidt mærkeligt, at man først og fremmest bliver trænet af ham, men så andre gange så er lidt kollegaer og skal snakke om nogle målmænd og prøve at lære lidt af ham, og vi snakker lidt sammen frem og tilbage, så det er selvfølgelig en lidt speciel situation, men det fungerer rigtig godt, og jeg kan sagtens adskille det ad. Det er klart, at jeg er lidt før op end nogle af de andre spillere, måske sådan tirsdag, torsdag morgen der, men det fungerer fint. Det er klart, det giver selvfølgelig et andet perspektiv. Førhen der kom man jo bare og trænede og så hjem igen. Nu har man et ansvar over for nogle andre spillere, og man sidder derhjemme og analyserer kampe og kigger på spillere og sådan nogle ting. Det selvfølgelig, det giver et andet perspektiv i FCK, end der har været tidligere, og jeg synes, det er mega spændende. Det giver mig meget. Altså, jeg kan se, at de spillere, jeg træner, de er glade for, at jeg er der, og jeg lærer en masse ting hver dag. Det er jo en helt ny måske karriere, jeg er gået i gang med her, så det jeg lærer noget nyt hver gang, og jeg synes, det er spændende at komme i gang med noget nyt også. Nu er jeg jo ikke færdig som spiller endnu, men nu er jeg jo startet så småt, og jeg synes, det er rigtig spændende. Jeg kunne sagtens se mig selv som målmandstræner i fremtiden, og det er også derfor, jeg er gået den her vej. Og nu er jeg startet så småt, og det har kun bekræftet mig i, at det er den vej, der føles rigtig lige pt. For mig. Så jeg kunne sagtens se mig selv som målmandstræner i fremtiden. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.